Hej, velkommen til Stuens Syslerier. Jamen, udover strik og broderi og syning, så lavede jeg faktisk også lidt diamond painting en gang imellem. Som I måske kunne se på det lille klip af en video, der var lige før, så er det en isfugl, som jeg har fået færdig i dag. Så skal vi ikke prøve at kigge på den? Det er den her. Den her isfugl, den er fra et firma, der hedder GBFKE. Og ja, det er et udenlandsk firma. Og det var en, som jeg så en i en video, der viste den frem. Jeg synes bare, den var rigtig flot. Så jeg tror, jeg har givet omkring en $7-8 for den. Plus fragt. Så det er jo ikke en af de billigste, men jeg synes bare, jeg har længe gerne ville lave en isfugl, så jeg elsker isfugl. Så med det er det rundsten, og den var oprindelig 30x50. Jeg har klippet lidt af for oven og for neden, fordi ellers så synes jeg ikke, at jeg har plads til den, så den er sådan mere 30x40-agtig nu. Det er et år. Og ja, runde sten. Jeg har haft to problemer med den. Dels så har limen ikke været alt for god. Så jeg har sådan skulle trykke lidt ekstra mange gange, for ligesom at få dem til at sidde fast. Og jeg tror nok, jeg er nødt til at give dem en form for beskyttelse, når jeg giver mig den væk. Og derudover, så var der faktisk også problemer med stenene, synes jeg, med diamanterne. Fordi jeg synes faktisk, der var rigtig meget affald i dem. Men altså, jeg vil sige, du kan prøve at se her. Jeg har rigeligt tilbage. Vi kan se her. Jeg har ikke løbet tør af nogen af dem. Men altså, der var lidt meget affald, men altså, man kan så sige, så længe der er sten nok, så gør det jo ikke så meget. Så ja, det var den her isfugl. Jeg synes faktisk, den er rigtig fin. Så det, jeg så sådan gør bagefter, når jeg har lavet noget færdigt, det er egentlig, at jeg tømmer min bokse her. De her bokse, de er købt på AliExpress, og der kan være rigtig mange sten i, og det er min yndlings. Så, og nu lige præcis de her diamanter, dem gemmer jeg ikke. Fordi jeg synes, der er simpelthen for meget affald i dem. Så jeg smider dem egentlig bare lige her ved. Tag det kendt. Ups. Ja, den kan egentlig godt blive med her. Tag det kendt, når det hele af. Jeg vil sige, at de sten, jeg gemmer mest, det er mig, der gemmer mest, det er vist de firkantede. Fordi jeg synes, de er... altså, dem kan jeg sådan genbruge til noget. Jeg laver nogle gange nogle billeder med firkantede sten. Så, men nu tømmer jeg bare de her bokser, så er de jo klar til et nyt billede. Der er nogen, der sådan laver noget kunst og sådan noget med de her runde sten, de her til års. Det kan man jo også gøre. Noget resin og sådan noget. Ja, der var 22 farver i den, så det var egentlig sådan en fin, det er sådan en fin størrelse, synes jeg, 22. Altså, det er et lille billede, og jeg siger, hvis jeg skulle have maksimalt ud af billedet til diamond painting, så skulle det nok have været lidt større, fordi det er egentlig sådan ret detaljeret, og en isfugl har jo en utrolig smuk fjerdragt og sådan noget, så ja, det skulle nok være lidt større billede, men nu var det det, jeg lige ligesom kunne få, så jeg er faktisk ikke sikker på andet, at der muligvis var mulighed for at få noget større derinde. Jeg kan godt lige i beskrivelsen lægge et link til isfuglen, hvis de har den endnu derinde. Så kan I da kigge på den, hvis I er interesseret. Den er i hvert fald, jeg synes, den blev god. Når man tænker på, det egentlig ikke er så stort et billede, synes jeg faktisk, den blev god. Så. Så mangler jeg bare lige den her og tre med hovederne. Slip. Ja, med den danske sommer, vi har i øjeblikket i hvert fald, så er der sådan rimelig gode muligheder for at sidde og lave noget
sysleri indendør. Det vil jeg sige, i juni måned, der var det ikke ret meget, jeg fik lavet noget som helst, fordi der var det bare super, super godt vejr, så der var jeg mest ude og sådan noget. Så kommer min mand hjem. Hej. Sådan, så er jeg tøjet for dem tømt. Jeg vil sige bare direkte i skraldespanden. Ja, yes, så. Og så vil jeg egentlig også gerne, for det er egentlig noget, jeg har forsømt lidt et stykke tid, men det er noget, jeg har tænkt mig at begynde igen på. Og lige at opdatere min logbog her, det er, ja. Der har jeg har prøvet så vidt muligt at lave en for hver måned, men det har simpelthen glippet lidt siden februar. Fordi jeg ikke har haft det så godt igen mentalt, men nu prøver jeg lige. De her billeder, det er nogle, jeg har printet ud fra den her. Det er sådan en HP Sprocket. Og så connecter man til sin telefon, og så kan man printe ud i sådan nogle små fine nogle her. Det passer meget godt til sådan en logbog. Så nu vil jeg lige skrive isfugl. Og det er GBFKI. Og den, ja, der kan jeg lige skrive til sidst. Nu skal jeg mig sætte i. Det første, jeg sætter ind, det er billedet fra deres hjemmeside. Hvordan det ligesom kunne se ud. Hvis det var en plakat, for eksempel. Nu kan jeg godt nok ikke lige få det her. Sådan. Så det sætter jeg lige ind her. Det er det første af dem. Så. Og så det her, det er så, hvordan det så ud, efter jeg havde lavet det. Jeg tror ikke helt, jeg fik gengivet farverne. Jeg går nok ind i den der app der til min HP Sprocket. Jeg var lige inde, og det blev lidt lyst og sådan noget, så jeg prøvede lige at lave lidt om på farverne. Jeg kan også se, det er ikke lige helt så spalsk som i virkeligheden, for den er jo faktisk ret meget klar i farverne. Den endte ud med. Så. Okay, sådan. Så skal jeg lige have sat det her på. Så har jeg bare lige sådan noget dobbelt side tape her. Lige sætter det på mig. Som man kan. Det går vist svært at få noget som helst til at tape fast på lærret. På bagsiden af lærret, synes jeg. Nu vil jeg lige prøve at se, om det gør. Sætter vi lige dig her. Sådan, og så skal vi lige ned på dem her også. Og den her der. Min lille hund tripper rundt, hans far er kommet hjem. Sådan, det var den. Så bliver den væk. Det er det, som jeg har klippet af lærredet. Så. Jeg tror ikke, det sidder ret godt fast her. Så må jeg lige putte noget tape over. Almindelig tape, så er det ikke sætter ordentligt fast. Det er det faktisk det, jeg plejer at bruge i min pind. Så i stedet for rød voks, så bruger jeg sådan noget tape. Sådan. Et lille mini billede af den. Og så har jeg faktisk lige tænkt mig hernede at skrive. Lim. Ikke. Så. God. Ret. Meget. Affald. Diamanter. Men nok. Og så lige, hvor mange dage det er, hvor lang tid det tog mig. Det tog mig ikke så lang tid at lave den her, faktisk. Jeg har ikke skrevet ned, men jeg mener, jeg har siddet med det 6 gange, eller sådan, så jeg skrev 6 dage. Sådan.
Så det var faktisk min nummer 4 finish her i juli måned. Jeg har lavet en unicorn lampe, så har jeg lavet et broderi færdig i juli. Og så har jeg lavet et andet dammepensing billede med en sejlbåd i noget solnedgang. Og så den her isfugl. Så ja. Men det var simpelthen lige en lille video for mig af. Så I kan se, at jeg også laver en lille smule diamond painting også. Og ja, nu skal jeg så finde ud af, hvad jeg vil starte op på nu. Eller måske har jeg noget, som jeg skal gøre færdigt. Det kan godt være. Men det var alt for mig i dag. Og så ses vi formentlig i starten af august. Hvor jeg ligesom vil lave recap på alt, hvad jeg har lavet af strik og garn, eller hvad hedder det, strik og broderi og så videre i juli måned. Så ja, tak fordi du kiggede med. Vi ses i næste video. Hej hej!